er på besøg i Skive Boglade, der ligger i Adelgade. Jeg er blandt andet fordi, at det er den ældste boghandel i Skive, og jeg tror nok også, at det er den ældste butik i Skive, men det kan vi senere få opklaret, for vi skal have en snak med boghandleren, Hans Vestergaard. Jeg kommer fra et hjem, hvor der var mange bøger, så jeg kan godt lide lugten af bøger, og det er der, når man kommer herind. Det er sådan en lugt af tryksværter og papir. Hengemt lugt, men alligevel en god lugt. Og jeg har været i den her butik for over 50 år siden. Jeg var sådan med min far og mor op og købte bøger. Det var nok fordi det skete så tit, fordi det var der ikke rigtig råd til. De fleste bøger de blev lånt på biblioteket, men af og til så kom man hos boghandleren for at købe bøger. Da jeg var dreng, der var der vel en 5-6 boghandler i Skive. Der var Frises boghandel, det er den, der i dag hedder Skive Boglade, som vi er i. Og så var der lidt længere henne af Adelgade, nærmere torvet, Jungs boghandel, hvor Akker var boghandler. Og så var der Ramsgaards boghandel, der lå ude i Nørregade, kan jeg huske. Og så var der også en boghandel nede ved Østertorv, jeg tror nede for enden af Tinggade. Det var vel, hvad der var dengang. Det her, det var en rigtig boghandel. Når man kigger sig omkring, så kan man se, at det er bøger, der dominerer. Og jeg har kigget på boghandelens hjemmeside, og der kan jeg se, at over 90% af salget og omsætningen, det er baseret på bøgerne. Men der er også meget andet her i boghandlen. I kælderen er der CD-salg af klassisk musik og jazzmusik, og så er der en lille afdeling herude bag ved mig, hvor der er kontorartikler. Da jeg så var blevet lidt ældre, da jeg ikke længere gik i byen med min far og mor, jeg var lige kommet ud af realskolen, så begyndte jeg at tjene penge. Jeg blev ansat på en trævarefabrik, der lavede spillebord. Så prøvede jeg for første gang i livet at have mine egne penge. Og da jeg nu fra et hjem, hvor jeg var vant til bøger, så skulle nogle af pengene bruges på bøger. Og det var sådan en gang om måneden, der fik jeg råd til at gå til boghandleren. Og så gik jeg enten herind til Frises boghandel, eller jeg gik hen til Akker i Jungs boghandel. Her i Frises boghandel, der hed boghandleren Otto Friis. Det var en ældre, sådan lidt statlig mand dengang. Og jeg kan tydeligt huske, at jeg var inde en gang med en kammerat. Vi gik og kiggede på bøger, og så lå der nogle bøger af Morten Korch, og det var bestemt ikke sådan noget, at de intellektuelle, de læste dengang. Så mig og min kammerat, vi kritiserede lidt, at der lå nogle bøger af Morten Korch. Så sagde den gamle Friis der, nu skal I lige høre godt efter, drenge. Fordi det er sådan med bøger og med alting her i livet, at folk har forskellige smag. For den ene, der er Morten Korch det bedste, for den anden, der er nogle helt andre bøger. Og sådan er det bare, det skal vi ikke blande os i, det skal være noget for enhver smag. Men for det meste, så kom jeg mest over ved Akker, over i Jungs boghandel, fordi Akker var sådan en ældre, rigtig hyggelig mand, som gav så god tid og var god til at hjælpe en nybegynder i bogindkøb med at finde de rigtige bøger. Men nu skal jeg ikke stå og sludre her hele dagen. Vi skal have en tur ned i kælderen, hvor jeg skal have en snak med boghandler Hans Vestergaard.
Vi er nu kommet ned i den hyggelige kælder, hvor, som sagt, der sælges CD'er, og der er nogle kunstbøger, der er forskellige ting. Der er også en afdeling med lokalhistoriske bøger. Og jeg har så fået Hans Vestergaard, boghandleren, ham med hernede til en lille snak. Og jeg tror, jeg vil sige allerførst, Hans, jeg snakkede i starten af udsendelsen om, at det var den ældste boghandel i Skive. Det er rigtigt, er det ikke? Det er fuldstændig rigtigt. Det er ikke bare den ældste boghandel i Skive, det er også en af Danmarks ældste. Okay. Det ligger faktisk på den 5. 6. plads, hvad det angår. Det var da utroligt. Ja. Er det så også den ældste butik i Skive? Det er jeg ikke helt klar over. Det er jeg heller ikke helt klar over. Jeg gætter på, det er den, der har været længst i de samme lokaler i hvert fald. Det tror jeg også. Men lad os prøve at gå tilbage i tiden. Hvornår startede boghandlen? Altså boghandlen startede faktisk i 1850 i Vestergade 1. Ja, lige rundt om hjørnet. Ja, ja. Og der var den så i 10 år. Og i 1860 flyttede den ind i lokaler her. Det vil så sige, det er så 60, det er så 100. Nu kan jeg jo ikke rigtig regne med det. Ja, det er jo da, det er i hvert fald længe. Det er over 150 år. Ja. Men har du en forestilling om, hvordan det så ud i boghandlen, altså, da den åbnede her? Jeg har set nogle gamle billeder af facade og også af indretning, faktisk. Ja. På det tidspunkt, der havde man 2 store lange diske over ved væggene, og så ekspedienterne, de var på den anden side af disken, og kunderne på okay. Sådan var det ved de alle butikker, ja. Sådan var det, ja. Det var personlig betjening, man benyttede sig af. Hvem var det, der ejede den dengang? Det var jo, nu skal vi jo lang tid tilbage. Det jeg har festet mig ved, det er jo den, jeg har købt af. Ja. Det var familien Friis. Det er Friis. Den kommer jo lige til om lidt. Ja. Vi har spekuleret lidt på en boghandel i 1860. Hvor mange var ansat der? Der var faktisk temmelig mange ansat i forhold til, hvad man ser i dag. Ja. Der kunne jo godt stå 4 ekspedienter bag hver disk. Ja. Men kunder, det var jo ikke almindelige folk, der købte bøger. Nej, det var nok sådan lidt finere befolkningslag. Det var nogen, man kunne leve af det. Ja. Men det kunne man altså. Det kunne man godt, ja. Jeg spekulerede også på, må det ikke det var sådan i alle butikker, at der var rigtig mange ansatte. Der var mange flere ansatte dengang, men det var også med mindre indkomster, man havde. Ja. Men Hans, dengang i 1860, hvad var det for nogle bøger, får du, de solgte? Ja, men det var jo alt muligt. Ja. Fine værker, som man ikke længere ser udkomme, altså i flotte skinindbindinger og så videre. Ja. Nu har det jo så udviklet sig til, at opslagsbøger og større værker, det bliver næsten ikke udgivet på papir længere, det er jo online baseret. Ja. Og det kommer vi også til at snakke lidt om. Det gør vi sikkert, ja. Men de der Friiser, ved du, når de overtog boghandlen, hvem kan jeg jo tydeligt huske, Otto og Poul Friis? Ja. Jamen, det synes jeg lige er skrevet ned, men det kommer her 1924. Der kommer Otto Friis til. Ja. Og jeg har ikke mødt ham personligt, jeg har set et fint maleri af ham, og jeg har hørt folk fortælle om ham. Han er en statlig herre, en af byens førende forretningsfolk. Ja. Og han var der så indtil 54, hvor sønnen Poul, han kommer med i firmaet som kompagnon. Ja. Og så overtager jeg den så i 1985. Poul Friis. Ja. Så det er efterhånden 28 år siden. Ja. Men vi skal også høre lidt om dig, Hans, fordi hvor kommer du egentlig fra? Du er ikke skibonit oprindeligt. Jeg er ikke skibonit, nej. Jeg kommer ind fra Mors. Ja. Oprindeligt er jeg født i Thy, men flyttede så til Mors, da jeg var 9-10 år gammel, sammen med min familie. Ja. Og jeg var så bydreng i boghandlen i Nykøbing, der hed H. Hansens Boghandel. Ja. Og på et tidspunkt, jeg var færdig med realen, som det hed dengang, så siger min mor til mig, om ikke jeg kan gå ind og spørge, om jeg kan få en læreplads derinde. Ja. Og det spørger jeg så om, og det kan jeg godt, hvis jeg vil få håret klippet og anskaffe mig en ny garderobe. Så det var dengang, det var flower power og aflagt tøj fra militærlærer og så videre. Så jeg kom i lære i Nykøbing der i starten af 70'erne. Var det den store boghandel i Nykøbing? Den der, eller ja, det var det. Det var den store. Der var faktisk 3 i alt. Ja. Og nu er de så nede på 1 i Nykøbing. Ja. Nu kan vi så godt røbe, at du ligesom er vendt tilbage til din læreplads. At du er medejer af den boghandel i dag. Ja. Det er faktisk i 2008. Ja.
overtog jeg sammen med en kompagnon, som hedder Bent Bisgaard. Ja. Og det er så Bent, der er deroppe til daglig. Og Bisgaard, han mener jeg, har været her i butikken også. Han er udlært her i butikken. Han er udlært her, ja. Men da du kom til Nykøbing, eller til boghandel i Nykøbing, var det noget, du selv ønskede, eller var det bare din mor, der sagde, nu skal du have en læreplads? Altså, jeg var lidt usikker på, hvad fremtiden skulle bringe, så det var ikke det værste, der kunne ske. Jeg kunne godt lide at læse. Og du kendte jo også boghandlen. Og jeg kendte boghandlen, ja. På det tidspunkt, ja. Hvordan var det at være lærer dengang? Nu har du selv uddannet nogen, skal vi sige, i vore dage, men hvad forskel er der på dengang og nu? Jamen altså, omgangsformen blandt chefer og medarbejdere og så videre, det var helt anderledes dengang. Der var nogle former, der skulle overholdes. Altså også mellem medarbejdere? Også mellem medarbejdere. Der var altså en vis hierarki, man skulle passe sig ind i. Jo. Ja. Det var sådan, for eksempel lærlingen var den eneste, man var på fornavn med. Ja. Mm-hmm. De øvrige, det var så herre og fru. Ja, sådan er det ikke mere. Sådan er det ikke mere, nej. Og det er et godt sted at være i lære. Det var udmærket, synes jeg. Ja. Hvordan kom du så til Skive? Jamen, jeg var lige, da jeg blev udlært, så flyttede jeg til Aarhus og boede dernede i 10 år. Ja. Og der arbejdede jeg i en boghandel på Handelshøjskolen, sådan en universitetsboghandel, hvor vi så en masse udenlandske lærebøger. Ja. Og der brugte jeg så de der 9-10 år på at spare lidt penge sammen. Ja. Og så på et tidspunkt, så ville jeg godt tilbage til Limfjordsegnen igen, og holdt øje med, hvad der var af boghandler til salg. Så købte du den. Og så dukkede den her jo op. Ja, i 1985. I 1985, ja. Da du så kom her, så har du ikke lavet det hele om, for jeg kunne godt kende madet deroppe i butikken, fra da jeg kommer som barn for 50 år siden. Hvad lavede du om, da du kom? Altså det jeg gjorde, jeg prøvede på at friske det lidt op, men holde fast i den der gode gamle stil, altså de flotte træreoler med uler på og så videre. Ja. Ikke? Fordi folk kan jo godt lide, at der er den sjæl herinde med masser af bøger, og ikke alt for smart og moderne. Nej, jeg tror nok, det er det, bogelskere godt kan lide, at det er en rigtig boghandel. Nemlig. Fordi man ser mange boghandlere forvandle sig til skal vi sige, halvbøger og så en hel masse andre ting. Ja. Og der har du så formået at bevare en rigtig boghandel, som den har været vel i alle årene, den har eksisteret. Men Hans, hvem er kunderne? Jeg tænker på det, du har individuelt også skoler som kunder, har du ikke? Det havde jeg i sin tid, der havde vi masser af skoler, da jeg overtog butikken. Skoler og biblioteker. Ja, det var faktisk over halvdelen af vores omsætning på det tidspunkt. Men der er også sket en udvikling der kommer EU-licitationer, og vi skal byde på leverancer af bøger, for eksempel til Skive Kommune, biblioteker. Ja. Og der kan vi bare ikke være med længere. Jeg tror, det er sådan, at Skive Kommune får leveret bøger fra Odense i dag. Ja, En, der har specialiseret sig i det der. Ja, det er da lidt trist, at de ikke støtter det lokale. Så nu er vores omsætning, det er 95%, det er faktisk hen over disken til private. Og det er bøger, forbrugere. Det er mest af det, Hovedparten af bøger, ja. Nej, jeg regner godt, og heller ikke bibliotekerne, de køber heller ikke. Det er ikke så meget, nej. En lille smule, men nej, det er da lidt trist. Ikke det store, nej. Men nu Skive er jo en skoleby, så kommer der ikke nogen af de elever fra de skoler? Så? Der kommer nogle elever, for eksempel fra seminariet, der køber deres bøger herinde. Så det har vi da glæde af. Hvad sådan? Man siger jo gerne, at de unge, de er godt anderledes i dag. De går på nettet og læser måske e-bøger. Kan du mærke det, at der er færre unge, der kommer, og det er mest det midaldrende publikum? Altså, du har ret i, vores kernegruppe, det er nok sådan plus 30, vil jeg sige. 30 år op efter. Men der kommer også en del unge mennesker. Nu har jeg så et par unge mennesker ansat. Det hjælper også lidt på, at det er klart, at vi kan tiltrække nogen, der er lidt yngre. Ja. Og der er jo gæt på, at der er mange faste kunder, der kommer igen og igen. Der er pænt mange faste kunder, ja. Hvad så det udvalg, du kører med i dag? Jeg tænker mere på de typer af bøger. Er det samme som da du startede i 85? Nej, det vil jeg ikke sige. Vi prøver på at have et bredt og dybt udvalg. For vi er jo i den situation, at bestsellerne, dem kan vi ikke rigtig få lov at tjene penge på. De ligger jo alle vegne i supermarkedet.
Og før i tiden var det sådan, det vi kunne tjene lidt ind på dem, vi solgte mange af det. Så havde vi råd til at have et bredere udvalg, ikke? Ja, der er noget, der undrer mig der, Hans, fordi jeg mener, bogbranchen og også boghandlerne gik jo ind for at ophæve de der faste priser der mange gange. Ja, det startede faktisk i 2001 med, at vi havde faktisk en form for monopolstilling, kan man sige. Fordi bøgerne kostede det samme, uanset hvor man købte. Ja, hvor længe var det så? Var det fra de blev udgivet? Var det så hele det var faktisk 3 år. Var 3 år, ja. Det blev så langsomt udfaset der fra 2001. Ja. Og nu er det helt frit. Det har der været noget at tage for, jeg har det ikke. Det har været voldsomt. Ja. Men hvis vi nu tager nogle af de her meget populære spændingsbøger, kriminalromaner, som man kan købe i supermarkeder, Bilka og så videre. Hvad deres pris i forhold til, hvad en boghandler skal have for bogen for at kunne leve og sælge bøger? Ja. Altså så halv pris, de sælger det for. Det er jo tæt på mange gange. Nå, ja. Så det er lidt trist, synes jeg. Ja. Jeg så Hjelve, hun havde for nylig haft en forhandling med bogbranchen. Ja. Og det var noget med, at de ville lave faste priser i en bestemt periode. Ja. Måske nogle måneder. Ja. Jeg tror ikke, at der kom noget ud af det. Altså, der er ikke politisk flertal for det. Nej. Så. Nej. Og det er ikke noget, jeg vil klynke over. Jeg tror, altså, det er over det der med, at man sådan beskytter en branche. Så vi må jo tage udfordringen op. Man kan også sige, at regeringen ved hjælp af lov ikke skal hjælpe nogen, der er erhvervsdrivende. Men jeg synes bare, at boghandler er noget andet end det sted, hvor de sælger stoffer eller købmandsvarer. Det er et kulturelt samlingssted i en by. Ja. Så efter min mening, så måtte de gerne have lavet faste priser. Det måtte de også godt efter min mening, men jeg tror bare ikke, det er realistisk. Nej. Da du kom til byen, Hans, i 85, hvor mange boghandler var der dengang? Kan du huske det? Der var 3. Der var jo Jums boghandel og Ramsgaards boghandel, og så den her. Ja. Så siden dukkede der en mere op i Nørregade, som hed Jysk Boghandel. Nå, ja. Den er nu blevet til en café. Ja. Og siden er Ramsgaards boghandel jo lukket her. Den er lukket, sidste sommer, ja. Så vi siger på en måde, så går det den forkerte vej. Det kan man sige. Måde, og det er landsdækkende. Forsvinder lige så stille. Ja. Jeg tror, det er en 25-30 boghandler, der lukket i sidste år, Jeg tror, dem, der er på min generation, de har et andet syn på boghandlere end unge. Altså unge, de vil ikke være, skal vi sige, skuffet over, at de må nøjes med en e-bog. Det er rigtigt. Er det ikke rigtigt? Altså, vi andre, vi kan lige komme ind og gå og rode i bøgerne, og så finde en eller anden. Unge har det på en anden måde med det der. De klikker lige med musetasten, og så kommer der en e-bog ind på deres computer, de kan smide over på deres læser. Men hvad med e-bøger og sådan en boghandel? Ja. Har det noget med hinanden at gøre? Det er ikke meget, altså. Nej. Det er det ikke. Altså, vi er medlem af en kæde, der hedder Boghandler Rønt, hvor vi er nogle boghandlere sammen. Ja. Og på den hjemmeside, der hører til det, der kan man gå ind og købe e-bøger, altså til download. Ja. Nu er jeg ikke så meget forstand på e-bøger, men hvor mange kan der være på sådan en... Der kan være mange tusind. Ja, med flere tusind. Ja. Og så går man ind på nettet og køber en, og så har man den der. Ja. Køber man den med sit kreditkort, og så lægger den over på sin læser. Ja. Men Hans, den udvikling, der nu er på hele bogmarkedet, vil det betyde en dag, måske når du holder, at der ikke er nogen boghandler i Skive mere? Det kunne man faktisk godt forestille sig. Det kunne man? Ja, det kunne man. Ja. Nu er jeg 57, så der går lige i hvert fald 5-6 år, inden jeg kan gå på efterløn. Det lyder trist, synes jeg. Ja, det gør det. Det skulle være på den måde. Ja. Du indførte også noget, da du kom hertil, at du lavede nogle aftener, faktisk hernede i kælderen, hvor du fik nogle forfattere til at komme. Er det noget, du stadigvæk kører med samtidig? Det forsøger vi stadigvæk. Ja. Og det vi mener, vi skal overleve på, det er jo en god service og lave nogle små events. Ja. Jo. Og en af de største, vi har haft, det var jo Victor Borge har været her i sin tid. Ja. Benny Andersen og flere andre. Var han nede i kælderen også og fortælle? Nej, det var faktisk før, vi havde kælderen etableret. Ja. Så han sad heroppe ved et lille bord. Jamen, det må du ikke fortælle mig. Jeg var derinde den dag. Du var der den dag, ja. Ja, fordi jeg blev ringet op af min datter, og hun ville gerne have hans bog. Hvad hed den? Kan du huske det her? Den hed Smilet af den korte stavs. Ja, rigtigt. Ja. Hun ville gerne have en bog, hvor han havde skrevet i. Ja. Og så sad han jo deroppe, der var en lang kø, og han var over 90 dengang. Ja, faktisk lige blevet 90. Ja. Utrolig frisk. Ja. Og så kan jeg huske, at han spurgte, hvad hedder din datter?
Hun hedder Pernille. Sådan en dejlig, rigtig dansk navn. Hun skal have en ekstra kærlig hilsen. Så skrev hun det. Ja. Jeg har fået ud at se ham om aftenen i Skive. Ja, men det var jeg også. Ja, utroligt. Har der været andre berømtheder? Altså, Benny Andersen var her i år 2000, hvor vi havde 150 års jubilæum. Ja. Mm-hmm. Han var faktisk hele dagen fra morgen til aften og sludrede med kunderne og læste op. Og det var rigtig fint. Ja, Hans, jeg tror, at vi har fået et godt indblik i både, hvad en boghandel er i dag, og vi har hørt lidt om historien. Så vi vil sige tak, fordi vi fik lov til at kigge ind. Ja, selv tak.